spanskholdet fra Nix Ballerup, og vi tilbragte 2 uger i Malaga i Spanien. Vi boede hos værtsfamilier, gik i skole og var i praktik, og det blev 2 uger, vi aldrig glemmer. Første dag var alt nyt. Da vi landede i Malaga, blev vi mødt af sol, palmer og spansk overalt. Det var lidt mærkeligt i starten at flytte ind hos en fremmed familie, men de tog rigtig godt imod os. Vi lærte hurtigt deres rutiner at kende og begyndte at føle os hjemme. Om eftermiddagen gik vi i skole, hvor vi lærte spansk og alt om kulturen. Det var udfordrende, men også fedt at prøve det spanske arbejdsliv af og bruge sproget i virkeligheden. At bo hos værtsfamilierne var virkelig sjovt. Vi spiste morgenmad der og fik en frokost med hver dag. Vi fik prøvet alt fra tortilla til paella og selvfølgelig en masse andet. I fritiden udforskede vi byen, besøgte museer, tog på stranden og nød solen. Der var altid noget at lave. Stemningen i byen var helt speciel. Vi blev mere selvstændige, fik nye venner og oplevede, hvordan livet i Spanien virkelig er. De 2 uger i Spanien lærte os meget, både sprogligt og personligt. Gracias, Malaga. Tak for denne gang.